Det er Thisted, der kommer bedst fra land. Skivespillerne ser mentalt ud til stadig at befinde sig i omklædningsrummet, og det kan Mathias Pedersen udnytte til at bringe gæsterne i front efter et kvarter. Men det var ligesom om Thisted-målet vækkede hjemmeholdet, og de kom langt bedre med i kampen. Her tror de så, de har udlignet, men målet bliver annulleret for offside. 5 minutter senere er Skive igen på spil. Hjemmeholdet har på dette tidspunkt sat sig på kampen. Så det er helt fortjent, at Dustin Correa kan flugte udligningen i kassen. I første halvlejs overtid er Thisteds Mads Lauritsen først ved at forære Skive føringen, og på det efterfølgende hjørnespark lykkedes det ham så i andet forsøg at hætte den ind bag egen keeper, 2-1 til Skive. Anden halvleg bliver ikke lige så rig på chancer som første. Til gengæld begynder dramatikken og intensiteten at indfinde sig. Med et kvarter igen bliver kampen så afgjort. Thisteds forsvar giver masser af plads, og så kan Mikkel Jespersen let gøre det til 3-1. Thisted forsøger i kampens afslutning flere gange at reducere, men tættere på en Peter Beckmans forsøg på stolpen kommer gæsterne ikke. Vi har masser af muligheder i rækken, men den er stadig lige, og der er mange tætte kampe. Det er ikke, vi vinder jo ikke 4-1 og sådan noget. Altså, Thisted er stadig med i den kamp her helt indtil slut, så vi skal klø på og blive bedre for hver kamp. Vi har stort set ikke nogen på banen i dag, der ikke har spillet minimum 100 divisionskamp, så det undrer mig rigtig meget, og det er noget, vi skal se på, for det er ikke godt nok, for vi kommer aldrig videre op i tabellen, hvis vi ikke kan vinde de her kampe. Med sejren er Skive stadig nummer 1, mens Thisted dummer ned på 5. pladsen.